Bliver der betalt første afdrag på millioninvesteringen Sterling, når Manchester City indleder sæsonen mod West Bromwich Albion på udebane? Vi spiller på kampen. Jeg ved ikke, om det er Sterling, der skal score. Hvad er de spil til bjerg, Mikkel? Hvad har du kigget på kampen med? Jeg tror, at begge hold kommer til at score. City har en dårlig defensiv, det har de også haft i opstarten. Det var også deres problem i store dele af sidste sæson. Offensiven sprudler. Jeg ved ikke, om Aguero når at blive klar, men ellers har de rigtig mange, eller når at komme tilbage i form og starte ind, men ellers har de rigtig mange andre offensiv kort. Og West Bromwich på hjemmebane, kyniske, og jeg tror godt, de kommer til at score et mål. Så begge hold scorer. Fint med mig, for jeg tror faktisk, vi får en sejr til gæsterne. Også ikke alt for attraktivt, men en sejr med præcis et mål til Manchester City, det er rigtig, rigtig godt. Så det spiller jeg. Ja. Jeg kan se en tendens i den her kamp, og den ligger meget i tråd af, hvad Mikkel han siger, nemlig at City ikke ser godt ud i forsvaret, og West Bromwich er meget kyniske på hjemmebane. Jeg har ikke den store fidus til Manchester City i den her åbningskamp, og det er der faktisk også en hel del andre spillere, der heller ikke har, fordi oddset på en West Bromwich-sejr, det falder. Så langt ud af planken vil jeg ikke gå, men jeg vil gå så langt, som jeg siger, at West Brom, de ikke taber den her kamp. Et kryds går det. Det er jo enighed her i studiet i forhold til West Bromwich mod Manchester City, og de åbner deres Premier League-sæson mandag aften. Du tror på et kryds. Jeg har lidt fidus til gæsterne fra City, hvor mod Mikkel, han altså tror på, at begge hold scorer mandag aften.